Der var engang et land, hvor bjergene nåede helt op i himlen, og dalene var så dybe som en mors kærlighed. I landet var der skove så store, at man kunne fare vild og blive væk i 50 år, uden at møde andre end sin egen skygge. Om sommeren skinnede solen. Om vinteren lyste sneen op. Floder løb igennem byer med broer og huse så gamle, at hvis de kunne tale, ville verden blive klogere. Hvis den ellers skal lytte. Der boede mennesker, der troede på én Gud. Mennesker, der troede på en anden Gud. Og dem, der slet ikke skænkede Gud en tanke. Der var naboer. Og klassekammerater. Skolelærer. Og købmænd. Og fremmede uden navn. De boede i samme opgang. I samme by. I samme land. Under samme himmel. Ja sam teško bjelić! På en legeplads i en lille by, hvor sort kulstøv blander sig med den hvide sne, står en snemand. Her bor Samir, en helt almindelig ung mand på 16 år. Hvorfor render min søn rundt nede i byen og råber, han er en snemand? Og tata, pa samo sam se šalio. Kako se lijepa nas, mama? Sjov, hvad sker der i hovedet på dig? Prøv at se! Krigen er lige om hjørnet. Politikerne, de er ligeglade. Og du render bare rundt og laver sjov. Fru Masimovic har set, der står Pjat sammen med Amina. Daj, čut. Hvad er det, Samir? Har du fået en lille kæreste? Ciao, Samir. Ćao, Amina. Hvorfor står du og råber, du er en snemand? Pa nisam ništa vikao. Det kunne jeg da høre, du gjorde. Pa šalio sam se, šta? Hele byen kunne høre det. Daj, Nu har der noget at snakke om. Hey! Har I hørt? Samir tror, han er en snemand! Gospođa Misimović nas gleda s prozora. Hey, fru Masimovic! Nemo! Pas på, at den ikke triller over hovedet på dig! Ja sam Steško Bjelić! Hey, Samir. Goran, Hvad så der? šta ima? Šta se radi? Hvad? Kør det. Skal vi nå at spille basket? A šta ti roditelji kažu to za Sarajevo? Min mor og far? De tror, jeg bliver her i byen altid. Gifter mig med Ziad. Zijad! Ziad. For 4 børn, tykke ankler og sådan et fikst lille overskæg. Hvem vil du egentlig til, Goran? Ha? Det pisse, det gider jeg slet ikke svare på. Du er en af os, så fat det. Hvad til nož, budalo? Jeg lægger den kniv væk, din idiot. En gang betød det, der er mellem himmel og jord. Ikke noget. Nu betyder det Alt. Vi vil ikke have, at du render rundt sammen med Goran længere. Tata, ba Goran mi je najbolji prijatelj, šta ti je? Hans familie, under 2. verdenskrig, de var med til at slå 100 af uskyldige mennesker ihjel. Og det kommer til at ske igen. Aj, rec. kvinder og børn, Samir. Det er så skrækkeligt. Šta vam je, Goran, nema veze sa tim, jeste poludli? Hvis hans familie de får magten, så vil de brænde vores moskéer, voldtage vores kvinder. De vil overtage alt. Der er et yndigt land, som står med brede bøge. I Danmark er der ingen høje bjerge eller dybe dale eller skove, man kan fare vild i. Her skinner solen ikke altid om sommeren. Til gengæld er der et solarie i hver by, stort som lille. Der findes mennesker, der tror på én Gud. Mennesker, der tror på en anden Gud. Og dem, der slet ikke skænker Gud en tanke. Og mennesker, der siger, Gud, er du flygtning? What? No balls in here. No balls. Ja. Sådan er reglerne. Det kan vi ikke gøre noget ved. But it's no problem, Samir. Hvis du bare bruger din fantasi. Fantasi? Ja. Prøv at se her. Hvad er det? Det er en usynlig bold. Der er ingen, der kan se den. Det er kun mig og min fantasi. Er du klar, Samir? Grib! Nej, du skal jo gribe den. Prøver vi lige igen, ikke? Are you ready, Samir? Grib! Ja, præcis! Så skal du skyde tilbage til mig, ikke? Så er vi på samme hold. Spil i golf! Skyd bolden, Samir! Kom her fri! My parents! Det tager vi senere, Samir. Tag bolden, og så kast. Ingolf are my parents! Din mor og far? Ja, nu skal du høre, Samir. Vi arbejder jo hele tiden på det, ikke? Det er jo både indlands og udlands. English! We don't know. Simpelthen. Jeg kom egentlig også for at fortælle dig noget. En knap så god nyhed. Du skal flytte hen og bo på et andet center.
What? You are moving from here to another center. Me no movie. Yes. Ingolf, no Jo, movie. men det er ikke noget, no jeg bestemmer movie. ved. Jeg skal bare følge protokollen, ikke? No, Specielt, fuck når jeg har no! fået en masse gode kammerater, men... Luk øjnene. Du må først åbne dem, når jeg siger til. Šta sad? Beskriv, hvordan jeg ser ud. Imaš dugu kosu. Smeđe boje. Rigtigt. Og mine øjne. Hvad farve har de? Isto smeđe. Nej! Zelene. Zelene. Jeg er den eneste i min familie, der har grønne øjne. Jeg går nu. Djeć. Amina, vid! Hvis vi nu aldrig ses igen, du så husk, hvordan jeg ser ud. Det er nat i den lille by. Alle sover. Nej, ikke alle. Der er en, der ligger og tænker på et par smukke grønne øjne. Og der er nogen, der trækker i uniform. Og pusser deres gevær. Næste morgen er byen ikke den samme by længere. Militærkøretøjer overalt. Butikkerne, Skolen. apoteket, Posthuset. alt er lukket. Der går hans fysiklærer. Hans basketballtræner, Og bibliotekaren. de har våben og uniformer. Hvor har de fået det fra? Hej, jeg hedder Hanne, og jeg er frivillig besøgsven. Samit. Velkommen. Tak. Sikke slank du er. Går du til sport? Sport, nej. Nej. Ja, jeg har jo set billeder dernede fra, hvor du kommer med de der koncentrationslejre med mænd, der står der bag sådan noget pigtråd og er lige så tynde som skeletter. Har du været sådan et sted? Nej. Nej. Jamen, jeg er i hvert fald glad for, at I flygtninge er kommet her til Trangebæk. Efter de byggede omfartsvejen, så er byen helt død. Men jeg har en lille gave med til dig. Det er H.C. Andersen, Den grimme ælling. Kender du den? Tak. Ja. Den handler om en grim ælling, der bliver mobbet og spyttet på, bare fordi den er anderledes. Men så vokser den heldigvis op og bliver en smuk svane, så du kan jo roligt læse den. Verden er forandret. I løbet af en nat er intet mere, som det var. Naboer er fjender og ikke venner. Vi kan ikke se sammen længere, forstår du? Ne. Vi er ikke venner mere. Er den ikke fed? Den er totalt sej. Hvis du synes, den er sej. Kan du se den her, du? Kæft, den er tung. Er den for tung for dig, eller hvad? Men til mig? Hvad er der mit? Det er også dit. Hvad snakker du med ham bøsserøven om? Nå, Samir. Jeg sagde bare, han er total idiot, du ved. Lad os gå ind på Murats restaurant og få noget at æde. Jeg er pisse sulten. Desværre, jeg har ingen penge, så... Det er gratis. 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 Susanne Saxi, sagsbehandler. Jeg er som Susanne Saxel, jeg er som socialministratnik. Har jeg fik opholdstilladelse? Ja. Det er der ikke kommet nogen afklaring på endnu, men jeg har en rigtig god nyhed til dig. Napstro, Dragan Davidovic. Hvad laver han? Jamen, han skal oversætte det, jeg siger til dig. Mi smo u Hvor kommer han internesi fra? Vlagodoš.
Det er vigtigt, at du forstår det her. Danke, der kuksi forlag, du... Forstår ikke ham. Man har fundet dine forældre. Hvad? Små provonashi interagulje. Små provonashi interagulje. Myndighederne har fundet frem til dine forældre. Radniklet, når det lukker, Er det i Danmark? Kan jeg se dem? Ja, og... Nej. Hvad? Jamen, du kan godt komme til at møde din mor, men Manka ikke din uladada, far. mamma, Hvorfor neka ikke? uladada. Xavier, din far er død. Nej! Jo, det står der i rapporten fra Udlændingestyrelsen. Hold kæft! Hold kæft! Ud! Ud! Jeg forstår ikke. Han taler ikke bosnisk.